Hej mine damer og herrer. Velkommen tilbage til Connected to Yumi. Og ja, mit navn er Morten. Og lad os simpelthen bare springe ind i det. Shall we? Min controller. Wow. Kunne I se det? Sådan en port, der ligesom åbner og lukker. Men det skal nok blive spændende for at se, hvor mange der rent faktisk ser med. Wow, this looks so awesome. Cool. Oh. Yeah, ja, det er sådan noget, at jeg kommer til at gå den forkerte vej. Jeg mente, jeg gemte herop. Ja. der var nogen, der blinker herover. Nej. Weird. Ja. Sådan det jo. Men der, jeg skal åbenbart helt herop. Ja. Selvfølgelig de her koner og knive, det er ikke lige... De bedste er de bedste. Jeg skulle lige til at sige det. Kort scene. Ja, det er jo tid siden. Det vil sige, når jeg kommer igennem der, så kommer han til live igen. Så må han jo være kommet igennem det døde rige jo. En vogter? セッシャーは図られたのです。もし心得ておれば。ow! Nope. Ah! アイコはどこだ。お許しくださいませ。アイコもこの地に深くにもお守りできず。お主を責める積もりはない。されど死をもって己が義から解かれる者ではない。悪しき影狼は数え切れる者の命を奪い続けるであろう。 Ja, helt klart. Sore wa zousa mo naki koto de gozaimasu. Tsuma wa sessha o matte orimasu.
拙者は妻のそばに戻る道を見つけなくてはなりません。わしも愛子を一人にはしておきとうない。だがお主がこうも早くに契りを断つとは。行くがよい。最後の試練が待ち構えていよう。Damn. Det var vores gamle bedste. この穢らわしき地の深みへ。ここで我は己を知るのじゃ。Okay, wow. 武士道というは死ぬことと見つけたり。我がこの地におるのはそれゆえか。Wow. Oh, let's listen up now. Oh.En gammel børste. Alright. Lad mig få gemt. Dø igen. Sådan ordner man dem. Kigger lige og ser, om der skulle være noget, der blinker her. Det ser ikke ud som om. There we go. No, no, no. There we go.Kan jeg gå op her? Nej. Wow. That looks sick. Come out! Stem battle. 我はそう解かれ、そう読みを耐えるのじゃ。Det kunne godt have gået lidt bedre. Men jeg er ikke død endnu.
Nope. Oh. Nope. Nej. Vent du rundt. Okay, lad os se. Den er der i hvert fald. Og ja. Men jeg kan ikke se den tredje. では、守ると誓った者どもを見捨てるのじゃな。もう遅い。みんな、カゲロウに斬られてしもた。では他の者もまた死ぬ。Okay, jeg er lige så påvirret som jeg er. Hvis ikke mere. Okay. Ah. Jeg kan ikke komme... Nej. What the fuck? Ah, goddammit. Så kan jeg komme ned igen. That is sick. Nice. Der er noget, der blinker. Nice. Lad os tjekke herop først. Hvis jeg kan. Wow. Nice. Jo, den har jeg taget på, men okay. Oh my god! Oh, you tricked me this time. Thank you.
Can I? Nope, kunne jeg ikke. Ja, se ud som om jeg måske ikke når det. Cool. Man, det er kun ren held. Men man må også gerne være heldig bare en gang imellem. Wow, my goodness. Yeah. No, ikke skyd, ikke skyd, ikke skyd. Go, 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 ah! Come on! Venter lige på, at de skyder igen. There we go. Come now. What the fuck? Come on, dude. Oh my goodness. Det var vist den der. Ja, og den øverste. Det var vist den der. Nej, det var forkert så. Den der er i hvert fald rigtig. Den der er i hvert fald deroppe i hvert fald. Okay, den er noget svær, den her. Den der er kun på to, kan jeg se. Der er to. En streg, en streg, okay. Der. What now? Okay, cool. 前に進むことができようぞ。No, yeah, okay.There we go. この亡霊ども、我が過去に切った者どもの顔をしておる。この者どもは手に入らぬ霊魂を探しておる。
妖しき美しさよ。核のごとき浅ましき地にありても。Oh, der er noget herovre også. Kunne jeg ikke tage. Men det er okay. Jeg tror, det passer rigtig godt med tiden. That is perfect. Men ja. Tusind tak, fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen. Det er med venner og familie. Og så vender jeg tilbage på din skærm. Pas godt på den anden derude til næste gang. Og I må smage gerne abonnere på kanalen lige og bare rømme klokken og alt det der snask. Det vil nemlig kunne godt sådan, at jeg kunne fortsætte med det her. Og naturligvis så meget andet. Pas rigtig godt på den anden derude til næste gang. Hej med jer.